Hej og velkommen til den her video. Jeg er startet på TikTok, og så er det min plan, at en gang om ugen vil jeg føre de film, jeg har lavet herover på YouTube, så I kan se dem. Håber det er noget for jer. Husk at like og subscribe nede i bunden, hvis I synes det er sjovt. Just right when he's kung fu fighting. Det var så det hele for den her gang, så jeg siger tak fordi I kiggede med, og håber vi ses igen i næste uge. Farvel!